Altså det, jeg bedst kan lide ved natarbejde, det er, at jeg får ansvar for hele butikken, og at jeg ikke helt ved, hvad der kommer til at ske i løbet af natten. Jamen, det hårdeste ved natarbejde, det er, at jeg er så meget væk fra familien. Nattearbejde er jo, når man er vant til at arbejde om dagen her, og man kan se, hvor stressende arbejdsmiljø vi har her, så at se lufthavn fra en anden vinkel eller en anden perspektiv, det er det, der er spændende. Om aftenen kan det blive nogle gange langtukken. Der er ikke så meget at lave, vel, men vi har selvfølgelig masser af telefoner og hektisk en gang imellem, men ellers så er det stille og fred. Det vil jeg så sige, når man skal hjem og sove om morgenen, især om sommeren, ja. Der er det jo dejligt løst. Vi har jo så fri kl. 7, så der er jo allerede dejligt løst. Det er det værste. Det er den specielle stemning om natten, og så er byen aldrig sover. Den brudte dagsrytme, og så er det også bevist af natarbejde for kroplejens liv. Men jeg planlægger dagen godt op til vagten, og så drikker jeg en masse velbud. Det værste ved natarbejde, det er, at ens døgnrytme bliver ødelagt, og det tager mig flere dage, før jeg er inde i en normal rytme igen. Så længe der er aktiviteter, er der ingen problemer med at holde sig vågen. Men er der ingen alarmer, så er der mulighed for at lægge sig ind og sove. Der er mere ro på, og der er ikke så meget trafik. Det, jeg ikke kan lide ved natarbejde, er, at der er større faresituationer, såsom trafikuheld. Jeg overholder køre-hviletid og holder pause.